Herinde bag den her dør sidder Andreas Jelicic, som vi lige skal ind i. Juridiske konsulent for krig. Hvad er det præcis, samfundet gør for at vejlede dem, der bliver så løsladt, så de kan være tilbage i fængslet? Altså, Exit er blandt andet en forening, som hjælper dem på fod igen med at sætte dem i gang med en uddannelse, for at gøre dem til en del af samfundet. Foreningen tilbyder også kulturmiddag for indsatte og tidligere indsatte, som har et ønske om at komme ud i det kriminelle liv. Gør samfundet noget for, at den prøveløsladt kan få et job, en bolig eller andet? Er der noget specifikt i tilbuddet? Altså, under afslutningen har man mulighed for at søge bolig og sørge for økonomisk hjælp, så man er klar til løsladelsen. Man har mulighed for at få et arbejde uden for fængslet, som kaldes frigang, og som ofte skal i slutningen af ens dom. Det skal kun i åbne fængsel. Det er til for at gøre det muligt for, at han eller hun kan komme tilbage til en normal hverdag uden for fængsel og leve normalt igen. Så de går ind i det kriminelle miljø, og så de kommer bag tremmer igen. Foreningen Exit hjælper også med dette, så de kan komme på rette vej igen. Har de tidligere indsatte mulighed for at uddanne sig, når de bliver løsladt, eftersom at de er blevet straffet og har fået plet på straffetesten? At man har siddet i fængsel fra, så er ikke ensrettet til at få en uddannelse, selvom man har plettet straffetest. Men det kan være svært at få en job, og det går ind af sagsbehandler, kommunen og politiet også nogle gange. Så går de ind og hjælper med at finde en arbejdsplads til den løsladte, hvis sagsbehandleren og kommunen og politiet mener, at han er god nok til samfundet.